Jeg vil gerne gå all in på en survival serie igen. Så derfor skal vi prøve at se, om vi kan overleve på en raft i dag i Minecraft. Vi har altså intet andet end en tømmerflod, der er i midten af et kæmpe hav, som er uendeligt. Og det kunne være sindssygt cool, hvis vi kan overleve og rent faktisk bygge en kæmpe base og få en masse farme og bare blive mega mega gode i Minecraft på en lille raft. Hvis det her er noget, I gerne vil se mere af på kanalen, så smid en kæmpe like på den her video her. Hvis den her video får 2000 likes, så kommer der flere afsnit. Samtidig så har det altså lige været jul. Og hvis du har ønsket dig Judex merchandise i julegave, men altså ikke har fået det, så kan man altså stadigvæk finde det. Det er altså bare på det øverste link nede i beskrivelsen. Hop endelig ind og tjek min merchandise hjemmeside ud. Det vil jeg blive mega mega glad for. Og lad os så komme i gang med første afsnit af Raft på kanalen. På en raft midt ude i det åbne hav inde i Minecraft. Og vi skal altså prøve at se, om vi kan overleve på den her raft her i dag. Og hvis det her er noget, I gerne vil se mere af på kanalen, så smid gerne et kæmpe stort fedt like på den her video allerede nu. Fordi at, altså, hvis den her video den får 2000 likes, 2000 det er rigtig, rigtig mange. Men hvis den får det, så skal vi altså nok lave flere afsnit af den her serie her. Fordi at det, jeg tænkte, det kunne være fedt at komme i gang med noget svært. Hvorfor er min hånd over i den her side? Og hvorfor ligger der et hoved ude i vandet? Okay, jeg synes i hvert fald, det kunne være fedt at komme i gang med, med ligesom noget survival eller sådan noget på kanalen igen. Så derfor skal vi 100% gøre det. Jeg prøver lige at få min hånd over i den anden side. Sådan der, så er min hånd kommet over i den anden side. Okay, hvad har vi her? Der er i hvert fald, okay, der er i hvert fald en velkomstbog. Der er noget lava, der er noget. Okay, ja, fordi vi behøver også set ikke vand. Der er rent. Oh, hvad er det der dernede? Oh, hvad, der er alt muligt hernede under jorden. Eller ikke under jorden, under vandet, mener jeg selvfølgelig. Der er alt muligt her, ser du til. Og jeg har altså også spottet nogle forskellige ting oppe i luften. Der er blandt andet der, og så er der derover også. Og det skal vi altså også tage et kig på. Jeg tror, der er alt muligt spændende i den her verden. Og vi skal egentlig bare udforske det hele, og så skal vi bygge en mega fed base og få virkelig gode ting. Og så skal vi altså nakke Enderdown, og vi skal lave alt muligt farme og alt sådan noget der. Altså vi laver en, hvis det her det bliver en succes, så laver vi en kæmpe serie med det. Altså skal vi ikke sige det? Det tror jeg nok vi skal. Okay, vi skal i hvert fald i gang. Hvad har vi her? Der er i hvert fald lidt forskelligt. Jeg tror vi skal starte med at lige vælte det her træ her. Det tror jeg nok er en rigtig god idé. Og så skal vi egentlig også bygge vores raft større, fordi det eneste vi har, det er lidt ligesom skyblock, men det eneste vi har, det er en raft ude i vandet, og den raft skal vi altså bare bygge større med de ting som vi ligesom har fået givet. Så lad os lige prøve at se her. Vi kan starte med, har jeg auto jump på? Det tror jeg da nok lige vi skal starte med at spørge fra. Okay, vi kan i hvert fald lige lave noget træ der. Vi skal have et crafting table. Sådan der. Og så tror jeg, at vi... Hvordan får jeg mere dirt egentlig? Fordi vi skal også lave nogle farm på et tidspunkt. Det håber jeg, at der er nede i nogle andre ting. Oh, jeg har fået et stik. Oh, den der, den kan vi også lige plante igen. Vi har tre dirt. Det er godt nok ikke meget, vil jeg sige. Det er virkelig, virkelig ikke meget. Men det kunne være, at vi lige skulle i gang med os at gøre sådan der. Og så plante den der. Og så kan vi gøre sådan der og sådan der. Og så kan vi... hvis jeg nu bare lige starter, fordi jeg tror mad, det bliver et kæmpe problem. Hvis jeg starter med lige at gøre sådan her, og så, så få noget mad her. Det kunne være ret smart. Sådan der. Der, så kan vi bare lige gøre sådan her. En masse gang. Jeg ved ikke, skal vi bruge bone meal til noget andet? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, det er sådan, at vi kan få noget mad i starten. Det håber jeg, det er. Fordi at, hvis ikke det er det, vi skal bruge den til, så er det ikke så godt. For det har jeg brugt den til nu. Sådan der. Okay, i hvert fald. Vi har noget, så vi kan lave nogle brød i hvert fald. Sådan der, så har vi lidt brød. Det tror jeg er en meget god idé. Vi skal også lige have nogle andre tools, måske. Vi skal jo sådan set ikke bruge en pickaxe. Det skal vi ikke. Hvordan får jeg sten? Jo, vi skal bruge en pickaxe, fordi jeg skal jo have noget sten. Og det kan jeg kun få for en cobblestone generator, som vi skal have bygget. Og hvordan skaffer jeg en cobblestone generator uden noget sten? Fordi den kommer jo til at brænde det her. Det er jo lavet af træ. Ja, det er jo så lidt et problem. Hvad står der egentlig herinde? Det kunne være, at vi lige skulle læse den der velkomstbesked først. Det her map er lavet af... Yes, det er super fint. Jeg har en playthrough på min YouTube-kanal. Det behøver vi ikke se. Okay, vi skal, så... den har en guide her med, hvad vi skal gøre. Vi skal have en cobblestone generator. Så skal vi over til de små svævende øer, som vi kan se, for at unlocke shops. Wow! Start with the smaller one. Okay, så vi skal over til den lille ø, før vi skal op til den store ø, ser det ud til. Så vi skal derop først, måske. Er det den lille ø? Eller hvad? Er det her den lille ø? Jeg ved ikke, hvad der er den lille ø. Jeg synes, de er cirka lige store, men den ene er længere væk end den anden. I don't know. Men i hvert fald, så skal vi åbenbart derover. Hvad står der så, vi skal? Hvad står der så? Der står, at vi skal over til Nether så hurtigt som muligt. Så en mob farm tidligt vil hjælpe en del. Okay, så vi skal have en mob farm. Check. Vi skal have græs. For at spawne dyr, det er rigtigt. Vi skal også have nogle dyr. Så skal vi ned til et ocean monument. Der ligger masser af sand og dirt. Okay, så det er godt. Vi ved, hvor vi får dirt, så. Så skal vi lave en automatisk green farm. Vi skal lave en iron farm. Ja, det ved jeg også godt, hvad man gør. Okay, så, og så skal vi bare have det sjovt. Okay, super. Så vi ved, hvad vi skal gøre. Vi har masser af ting, vi skal nå. Altså, det har vi virkelig. Og det tror jeg i hvert fald ikke, vi når på et afsnit. Så hvis jeg starter med at lave en cobblestone generator, det tror jeg lige, vi får gjort. Og så kan jeg vende tilbage, når vi lige har gjort det. Okay, venner. Det, jeg starter med, det er at placere... Ah! Oh, nej, det brænder ret hurtigt. Jeg tror, jeg starter med lige at placere noget vand her. Og så kan jeg lige tage den her der og placere den der. Og så har vi en cobblestone farm, men det kommer til at brænde det her træ her ret hurtigt. Så vi skal virkelig skynde os at få noget cobblestone og bytte alt det her træ
ud med cobblestone rigtig, rigtig hurtigt. Vi har rigtig, rigtig travlt, inden der begynder at gå ind i det hele, ligesom I så lige før. Det her lava her, det kommer til at sætte ret hurtigt ild til det hele. Så nu starter jeg bare med at få en masse cobblestone lige hurtigt, og så bygger vi altså lige hurtigt alt det her. Træ op til cobblestone bagefter. Vi skal virkelig være hurtige. Vi har nu fået 11 cobblestone, og jeg tænker, at vi bare lige starter med at bytte det her træ ud, der er lige rundt om, hvor lavaen er. Der er allerede noget af det, der brændt også og sådan noget. Det er ikke så godt. Jeg har nu fået byttet en masse af træet ud med cobblestone, og jeg tænker, vi kan gøre sådan der igen, og så sætte den her igen, og så burde den stadigvæk godt virke. Ja, okay, den virker stadigvæk super. Så skal vi bare have lidt mere cobblestone, og så skal vi bare bytte alt ud med træ. Altså, nej, hvad hedder det? Vi skal bytte alt træet ud med cobblestone. Ja, så det er det, vi lige hurtigt skal have gjort. Okay, vi har nu skaffet en masse sten, som I kan se. Jeg har også lige fået nogle stone tools, og så tænker jeg, at vi lige har en ovn her. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal sådan bruge den til nu, men vi har en ovn, så det er jo sådan set meget godt. Og vi har vores cobblestone generator. Jeg kan også lige hurtigt fjerne det her nu, for det skal jeg ikke rigtig bruge mere. Den her plads her, som jeg lige lavede til lavaen hurtigt. Og så tror jeg, det næste, vi skal have gjort, det er at få bygget farmene lidt større, men det kan vi jo bare ikke rigtigt, hvis ikke vi har mere dirt. Så det næste, vi nok skal have gjort, det er, at vi skal op til den der, eller til den der. Og jeg tænker, vi tager den der tættest på først. Vi har nu 37 cobblestone, og jeg tænker, at det første, vi lige gør, det er at lave halvdelen af dem op til slabs, fordi så kan vi bygge os derudaf, uden vi bruger lige så mange blocks på det, så det er jo sådan set meget smart. Og så lige snart, at vi er derude, så kan vi bygge os opad med 19 blocks. 19 blocks, det burde være nok. Altså, det er rigeligt til at komme med den. Den er ikke så højt op, end det. Den burde ikke... Nej, det er faktisk lige her. Hvor er der mere deroppe? Vent, hvad er det der for noget? Og det ligner command blocks af en eller anden art, så det må næsten være noget, der styrer mig. Men der tror jeg ikke, vi skal op. Det tror jeg ikke rigtigt, vi skal. Men altså, det ser stadigvæk ud til, at der er meget sådan mange forskellige ting under mappet og så videre. Eller under sådan vand og sådan noget. Det er bare fest, der er derovre. Okay. Nå, hvad har vi her? Vi har i hvert fald nogle blocks. Så lad os lige prøve at se her, hvad det er for et sted. Placer sandstone under mig. Oh, placer cobblestone under mig. Placer uld under mig. Jamen, uld kan vi få derop, eller vi kan få det for et får. Men vi kan i hvert fald allerede nu placere cobblestone her. Og så bliver det til sand. Vent, så cobblestone. Cobblestone kan vi lave op til sand, men cobblestone har vi bare ikke rigtig, eller hvad hedder det, sand har vi bare ikke rigtig brug for. Jo, vent, det sand, det kan vi placere, der kan vi placere sugarcane på. Så vi kan i hvert fald, og sandstone. Vent lige lidt. Så sandstone kan vi få sådan her, og hvad kan vi så få? Så kan vi få det her. Men det giver jo bare, det giver jo uld. Og uld kan vi bruge derovre. Okay, vent lige lidt. Så vi skal have en masse cobblestone. Det er faktisk smart, det her. Så cobblestone bliver lavet om til sand, og så kan vi lave det videre og videre, indtil vi får et eller andet til sidst. Jeg aner ikke, hvad vi kan få ud af det, men vi har jo ikke mere cobblestone nu. Men det her, det kan vi lige gøre sådan her med, og så kan vi gøre sådan der. Og så får vi det her. Og det her, hvis vi har 4 af dem, så kan vi lave uld. Så jeg tror lige, vi skaffer noget mere cobblestone, så hopper vi herop igen. Vi har nu 24 cobblestone, som vi kan se, og det burde være rigeligt. Jeg har by the way også lige lavet nogle ladders. Det kunne vi lige så godt sådan, så at vi ikke behøver at bruge flere blocks på at komme herop. Men jeg har lavet nogle ladders. Og vi har 24 cobblestone, så vi skal egentlig bare lige have lavet alt det her om. Og så glæder jeg mig virkelig til at se. Altså, hvad tror I, at vi får ved at placere uld der? Det glæder jeg mig virkelig meget til at se. Jeg har også lige fundet en smart måde til at mine det her på. Det er ret smart, det her. Det vil jeg altså lige sige. Vi har nu 6 strings, som vi kan lave om til en uld. Og hvis jeg placerer en uld... Vi havde faktisk en string mere. Ja, okay. Hvis jeg placerer en uld her, hvad sker der så? Dirt! Okay, så cobblestone kan vi nu lave om til dirt, hvis vi har 4, 8, 12... 16 giver 1... Nej, 16. Så vi skal have 64... Vel, 64 cobblestone. En stack cobblestone, fordi man ganger ned med 4, ikke? Nu skal de prøve at regne på det her. Jo, det er 64. Så 64 cobblestone giver 1 dirt. Okay, det her, det er en ret god shop, vil jeg altså bare lige hurtigt sige. Så vi skal ned, og så skal vi have rigtig, rigtig meget cobblestone. Det var en pickaxe, som gik i stykker, og det har vi fået så meget herud af. Nu skal vi videre til de andre. Vi har 3 i alt. Jeg har nu minet i cirka et kvarter, og vi har brugt 3 pickaxes. Næsten, jeg gider ikke lige at bruge den sidste helt op, fordi jeg kan lige så godt beholde den. Altså, vi skal alligevel bruge en pickaxe, ikke? Så, jeg glemte at plante et træ. Nej, hvorfor har jeg glemt at plante et træ? Det er godt nok dumt. Nå, sådan der, og... Den var ikke færdig. Den var simpelthen ikke færdig. Det er også fair nok. Jeg hader den der nye Minecraft texture pack, hvor man ikke kan se, om det er færdigt eller ej. I hvert fald, vi har fået rigtig meget cobblestone, som I kan se. Vi har sindssygt meget, og vi tager lige hurtigt alt det her med, som vi skal bruge for ligesom at lave mere cobblestone. Nej, hvad hedder det? Mere dirt. Det skal vi lige have hele vejen med herop. Og noget, som jeg altså også lige hurtigt vil sige, som jeg altså bemærkede i starten af, at jeg ligesom loaded verden op og så videre, det er simpelthen, at der er de der command blocks deroppe i tommer. Så tænker jeg, okay, hvad gør de command blocks? Hvad gør de helt præcis? De gør simpelthen, at I overhovedet ikke behøver at tvivle på mig med, om jeg snyder i det her, den her serie eller noget som helst. Fordi at, ja, hvis jeg går herind, game rule, nej ikke game rule, mode, kreativ, er vi klar? Jeg bliver meget hurtigt igen sat i survival. Så man kan ikke snyde, hvis det er det, man vil. Altså, der er ingenting at gøre. Så I kan stole fuldstændig på, at jeg faktisk er 100% legit i den her serie også. I og med, at der er de der command blocks deroppe. Så længe de command blocks er der, jeg kan faktisk ikke engang smadre dem, hvis jeg vil. Så
Ja, der er ikke nogen måde at snyde på. Det vil jeg bare lige hurtigt sige til jer, sådan, så at I ikke begynder at tænke alt muligt. Fordi jeg er typen, der går ret meget all in, hvis jeg laver en survival-serie. Så nu må vi håbe, at jeg også kan gå all in med den her i hvert fald. Men i hvert fald, vi skal altså have placeret rigtig meget cobblestone. Så lad os egentlig bare komme i gang med at gøre det. Jeg skulle lige ned og hente en ny skål, men så jeg, at mit træ det var vokset. Og hver gang træet vokser, så skal man jo lige hugge det. Så i hvert fald, vi skal lige have sådan der, og bum, og super. Okay, ja, det er i hvert fald super godt. Men altså, jeg skal have lavet en ny skål. Jeg tror også, vi skal have et nyt sværd. For hvis jeg skal smadre en masse strings, så er det nok meget godt lige at have, hvad hedder det, et nyt sværd også. Så hvis vi nu bare lige laver to sværd, hov, ikke sådan der. To sværd, og to økser. Nej, skål hedder det. Sådan der, bum, to skål. Der, ja tak, og så har vi simpelthen alt, hvad vi skal bruge. Okay, det var simpelthen alt cobblestone, der var blevet lavet om til sand nu. Så nu har vi en masse sand, og det skal vi egentlig bare have placeret sådan, at vi gør sådan her. Og så, vent, nå nej, vi skal først lige have lavet om til sandstone, det er rigtigt. Så det vil sige, alt sandstone gør vi lige sådan her med, der og der. Bum. Og det her også sådan der. Okay, så nu har vi en masse sandstone. Så kan vi placere det her. Og hvis jeg placerer det der, sådan der, så kan vi så hakke det igen. Så jeg kan bare stå og gøre sådan her. Og så, ja, så burde vi få en masse string. Sådan der, venner, vi har fået en masse string. Nu laver vi det om til uld. Sådan der. Ja tak, det vil faktisk sige, at vi har 18 stykker dirt nu her, når jeg er færdig. Det er faktisk meget godt. Men så er 64 cobblestone jo ikke lige med. Det ved jeg faktisk ikke helt om det er. Nej, så er det 16 stykker cobblestone, der er lige med en dirt, tror jeg. Nå, i hvert fald, vi har 18 stykker her. Så når jeg placerer det, det skal jeg jo placere sådan der. Og så der. Og så der. Ja, okay, så får vi en masse dirt. Så det er super, super godt det her. Vi har simpelthen 18 stykker dirt, når vi er færdige med det her. Det skulle vi meget gerne have. Og det skal vi altså bare bruge til farmen. Vi skal virkelig bare i gang med en farm, tænker jeg. Sådan der, 18. Oh, sådan der, 18. Ja tak, vi laver lige en farm. Som I kan se lige nu, så kører farmene simpelthen derude af. Altså, vi har fået lavet en kæmpe farm der. Vi har fået lavet nogle flere træer. Det er super godt det her. Og vi har cobblestone farmen. Vi har alt muligt. Altså, det her, det er så langt, så vi er nået her i første afsnit. Og jeg håber virkelig, at I har nydt den her video her. Hvis I har, så må I gerne kæmpe like på videoen. Og hvis I er ny på kanalen, skynd jer ned og subscribe. For guds skyld, så kommer der altså flere afsnit her. Husk nu, 2000 likes, så kommer der afsnit mere. Så jeg håber virkelig, at vi lige kan samarbejde. Fordi at jeg håber, at det her det er noget, I gerne vil se mere af. Jeg synes i hvert fald, det er super sjovt. Og jeg glæder mig til at komme ordentligt i gang med noget survival igen, hvor vi virkelig går all in. Så hvis I gerne have, at vi skal gå all in sådan virkelig, så smid et like på videoen. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej hej!